Vi skal i dag prøve noget fuldstændig anderledes her på kanalen. Jeg har altså taget den her frem igen, så ved vi vist godt, hvad klokken er slået. Kunne du også tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins? Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke bare MMOG.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden KRAUSETHECHECKOUT, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så ja, som I selvfølgelig ganske rigtigt kan læse på titlen, og som I kan se på skærmen her, så er der Food Champions, hvor det egentlig kommer til at fungere meget simpelt sådan her. Jeg spiller, I guess jeg spiller sådan, lad os nu tage det sådan, det kommer on. Vi spiller nogle kampe i hvert fald. Hver gang jeg lukker et mål ind, så skal jeg tage et shot af de her dejlige små fugle. Og vi har shotsglasset frem her, men er lige om, at det her shotsglas, nu, I'm just saying, det her shotsglas er rimelig stort. Så jeg kommer selvfølgelig til at fylde det hele. Så hvis jeg fylder det her, så er det stadig rimelig, så er det stadig shot, okay? Shut the fuck up. Og ja, det kan jo som sagt ende med, at den her video kommer til at gå super godt, eller det bliver en kæmpe katastrofe. Hold jeg bruger det, kan I se her. Det var det hold, jeg lavede en squadbiller på her den anden dag. Så hvis I ikke har tjekket den ud, så kan I tjekke den ud også. Men ja, uden at spille mere af jeres tid, så skal vi da bare komme direkte i gang. Godt næst. Come on. Kontramulighed. Gubu. Hvem kommer der? Det gør Isak. Kan han få den med? Godt træk, han tager her, Isak. Han fortsætter. Hvem har vi her? Gubu. Så skal det være 1-0, og det er det også. Come on, boys. What a start. Åh, den var egentlig læst, den der. Han får den alligevel lige fedtet igennem. Det er et godt spil. Det er virkelig godt spil. Oh my days. Nej, det er løgn, det er løgn. Jeg havde trykket, at min spiller skulle clear bolden. Jeg blev lige bange for, at den blev taklet ind i nettet. Det havde ikke været til at bære, mand. Åh, det er godt lavet. Fuck! Godt også spil fra start til slut. Og jeg bliver sat rimelig hårdt, hvor jeg skal tage et shot nu. Problemet er, at jeg kan lige komme i tanke om en ting. Det er mega besværligt, fordi altså, jeg har ikke rigtig tid til at nå at tage det shot, fordi kampen fortsætter. Jeg tror lige, jeg tager den, når der kommer halvleg. I promise. Jeg skal lige score for kickoff først. Bare rolig, boy. Se der. Okay, jeg gør det rent faktisk. What the fuck? Let's go! Anyways, wow. Jeg har ikke engang taget shot endnu, jeg kan ikke finde noget at snakke. Shots tid, boys. Skål derud. Ja, det smager meget godt første gang. Jeg siger det nok ikke om sådan 4-5 shots. Åh, hvad? Så kommer han bare direkte igennem. Du laver show med mig, mand. Jeg forsvarer som en gud i den her kamp. Og så er det bare en tilfældig stikning. Fuck, hvor er det til grin, mand. En bobs. Nej, jeg havde lige set den. Jeg havde lige set den drømmehugget i sidste minut. Og så bliver der så fløjtet af. Og det er faktisk for helt af. Det er jo ikke fordi, jeg så kan sige, at kampen er slut. Det blev 2-2, whatever. Fint nok, boys. Nej, vi spiller videre. Så jeg kan jo ende med, at han scorer 3 mål i forlængelse eller sådan noget shit nu. Altså, goddammit. Oh my god, please. Og det værste af hele det er, hvorfor takler Van Dijk ikke bolden? Hvorfor takler Van Dijk ikke bolden, når han vitterligt løber lige ved siden af ham? Åh, det her spil her, mand. Det her spil nogle gange. Ja, det er et problem. Han sweater den, gør han ikke. Selvfølgelig gør han det. Og det sker fordi jeg havde fået noget af det her fucking lort på mine fingre. Så jeg skal lige stikke det af. Det gør, at jeg ikke kan trykke på L1 for at skifte spiller. Og så lever han bare igennem. Goddammit. Nå, men nu skal I prøve her. Jeg har fyldt det her op før. Det tæller for 2 shots. Jeg gider ikke høre på noget bullshit. Fy for satan. Hvad? Ej, jeg svær så godt. Jeg holdt ikke trækken ind. Hvad fuck lavede Alisson? Hvad fuck lavede Alisson? Ingen af hans mål har været god. Let's be real. Måske det første. Det har været okay. Anyways. Vi drikker smerten væk, boys. Vi fortsætter. Oh my days. Stop. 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 What the fuck is going on? Altså, hvad er det, jeg er vidne til? Jeg har aldrig oplevet noget lignende før i Food Champions. What the fuck is this shit? Hvad? Hvorfor presser Atal? God, please, bro. Du fører. Kan du ikke please? Han scorede igen. Og jeg fik heller ikke taget et shot før. Så det er lige 2 shots. Skål derude. Føj, hvor det ulækkert. Det er officielt på det punkt, hvor det er ulækkert. Men ikke smager godt, at vi fortsætter til næste kamp. Yay. Det er da lige det billigste endnu. Det er godt spillet. Isak, hvem har vi med der? Come on, come on. Det er sweaty ass, shitty ass goal. Jeg er så ligeglad. Efter den kamp derfor, vi fortjener det. Vi fortjener det, boys. Det er godt lavet. Spil den videre der. I'm so sorry. Vi tager de der klamme mål. Vi er simpelthen nødt til det. Jeg er officielt på et punkt, hvor jeg kan virkelig mærke,
den alkohol der, nu kan jeg mærke, den har ramt. Nu kan jeg godt mærke, at jeg har fået 7 shots, og de er kommet sådan lige i rap. Men altså ærligt, det er sådan, puha, det føles meget tungt lige pt. Jeg føler sådan, det sejler lidt. Så det er ikke godt, det er skidt. Det er skidt, det kan hurtigt gå galt herfra i hvert fald. Hvor han fri derinde, Isak, så skal det være 3-0. Come on, Isak. I den her kamp har det mindste fundet målstolerne frem. Thank the Lord Jesus Christ. Hvis han er deroppe selvfølgelig, det ved jeg, det kan jeg ikke udtale mig om. Han quitter. Let's go. 3-0. Yes, men en sejr. Og rage quit. We fucking back. Come on. En bobs. Kom nu. Please, den her gang. Keeps kommer ud. Vi chipper den. Oh my days. Det er vanvittigt, det der. Vanvittigt mål af Mbappé. Og den her gang, der kommer vi foran. Henrik Larsson. Dumt lavet. Eller hvad? Nej, please. Den går og lægger ind. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved ikke, hvordan mit forsvar var så åbent. Men jeg kommer til at trække den alt for højt op der. Dumt lavet mig. Nå, men shot nummer 8. Yay. Det er godt spillet. Direkte spil, jeg kan lide det. Alexander Isak. Udenom keeps. Vi ses. Og så skal den der være der. Hvor det er lækkert lavet, det der, mand. Iskoldt. Ice in his fucking veins. Det er virkelig godt lavet, det der. Og hvem har vi der? Sidney Gubu. 3-1, boys. Sit the fuck down. Come on. Han må ikke få lov til at få den med hele vejen der. Jesus. Du laver sjov med mig, seriøst. Hvordan kan han komme igennem på den der? Oh my days. Man bliver syg i hovedet over det her, mand. Der er ikke offside der. Så stærkt kan det gå. Ja, 2 shots bliver det jo så. Så det har været officielt fucking 10. shot, det her. Jesus. Ej, nu stopper det. Så i det der. Ej, hvor er det fucking langt ud af det her spil. Oh my god. Ja, I kan jo selv se det. Jeg har ikke nogen ord for, hvad det er, der foregår lige pt. Selvfølgelig skal han da have en retur. Har Isak ikke scoret alle hans 6 mål eller sådan noget pis? Altså, fuck, jeg magter ikke det her lort mere. Yes, og der bliver så flot af 6-4. Jeg har nået ikke at tage de sidste 2 shots, for de sidste 2 fucking latterlige mål, han scorede. Så lad os lige få det gjort. Og som I kan se ganske rigtigt, han scorede legit alle 6 mål, Isak. Og det var en overraskende god bold, det var hurtigt, da jeg aimede den hen. What the fuck? Jeg elsker nogle gange EA, hvordan det bare sådan... Altså, når du så selv scorer mål, så det er stadig bullshit mål. Du scorer dem så bare selv, det er altid noget i det mindste. Ja, jeg kan selvfølgelig ikke brokke mig. Vi er foran. Yay! Det er godt lavet det der. Guvu, ej hvor er det lækkert spillet. Wow, flot mål det der. Okay, det var flot. Dejligt. Lige præcis. Over til højre skøjten. Det er smukt det der. Oh my god, han når. Okay, der er vi heldige. Der er vi eddermame heldige. Men I'm sorry to say, det var fandme også på tide. Det var virkelig, virkelig også på tide. Vi søges. Vi er selvfølgelig super heldige der. Men 3-0. Not bad. Der er det smukt. Ødegård til venstre skøjten og 4-0. Stille og roligt. Lukket og slukket. Min modstander quitter. Han skulle have gjort det for lang tid siden. For den anden kamp, den var afgjort fra start. Hey. Ja, jeg har virkelig ondt i hovedet. Jeg har det helvede til. Nå, men det gik jo trods alt okay. Jeg vil sige igen, jeg har det helt elendigt lige nu. Men jeg synes, vi skal tage en sidste kamp. Mine øjne har kæmper virkelig for at holde sig åbne lige nu. Det kan godt gå hen og blive voldsomt i den sidste kamp. Men vi tager den sidste kamp. I guess, lad os se, hvad vi er op imod. Vi er op imod et rimelig decent 4-2-2-2. Han har fucking ul, eller hvad hedder han? Alouvaidan. Ja, så er vi allerede i gang. Det er første gang, han har bolden med ham. Det første, han gør, det er bare, at han løber. Han løber legit bare mod min forsvarsspiller. Altså, what am I supposed to do? Der var et lille frispark, vi tog hurtigt der. En bobs. Han kan også løbe stærkt. Han er også hurtig, mine damer her. Og han har strength. Og han har afleveringsmuligheder. Det havde han havde ikke afleveringsmuligheder. Og vi har den alligevel, fordi Xabi Alonso, han har tacklingsevnerne. Isak, han har afslutningsevnerne. Og vi gør det til 1-0. Straffe. Ja tak, dommer. Anyway, Xabi Alonso, mine damer her. Løber til bolden her. Mod Donnarumma. Sit the fuck down. Yeah, that's what I fucking thought. That's what I... Jeg kan ikke snakke længere. Og specielt fordi nu har min modstander mulighed for at gå ned og score til 2-1. Ja, præcis. Hvor er det dumt. Jeg skal lade være med... Jeg prøvede at komme for tæt på keeps. Jeg håbede på, at jeg kunne trække ham lidt ud. Det kunne jeg ikke. Det er godt lavet der. Godt med. Come on, please 3-1. Okay, vi scorer på kickoff lige bagefter, og vi tager det, og jeg kan nå at tage mit shot. Nam nam. Det smager af helvede til lige nu.
Åh, det er godt. Wow, wow. Okay, fair play. Jesus. Og den går ind. Du laver sjov. Synes alle de mål, vi lukker ind i det her gameplay her. Hvad foregår der? Oh my days. Vi tager en shot igen. Fuck it. Fuck sake. Vi skal seriøst vinde den her kamp her. Vi er så meget bedre end vores modstandere. Ja, lige præcis. Isak, come on, Isak. Ja, tak. Hank! Igen, vi skal jo bare smadre ham her. Jeg ved ikke, hvorfor det er så tæt. Jeg kan ikke magte det. Fuck. Så stærkt det går. Shit, mand. Wow, det er en aflevering nogle gange, så er de bare igennem. Det går altså virkelig stærkt. Det kan godt blive et problem, det her de sidste kvarter. Lige præcis. Come on. Jeg kan ikke beskrive, hvor stor en forløsning det der. Hvor er det der bare så ualmindeligt vigtigt. Okay, så dommeren tænker sig at flytte kampen af, eller skal vi bare få grund her hele tiden? Okay, tak. Vi skulle lige nærme os hans målstreg først, selvfølgelig. Anyways, faktum er, det var fuldt ud fortjent. Stats det taler vist for selv. Det var fuldt ud fucking fortjent. Og ja, med det, mine damer, så var det faktisk også det. Vi ender altså med at kunne 3-2 her, som I kan se. Selvom EA's counter selvfølgelig aldrig virker. Den siger 1-4. Vi er gået 3-2. Wow, det var noget af en runde, det der. Hvor meget endte vi så med at tage hvor mange score modstander? 3 mål. Vi lukkede 7 mål ind i den første der. Og så lukkede vi, 6 mål ind i den efter. Så vi tog 16 shots. Jeg bliver bare træt, når jeg får meget alkohol. Når jeg får for meget alkohol, så kan jeg bare mærke det. Selv hvis jeg får sådan 2-3 shots, jeg kan mærke, at jeg bliver træt. Det er sovmedicin for mig, altså. Det kan være farligt et eller andet sted. Men anyways, det var sådan, det gik. I'm sorry, jeg har været sådan lidt sur. Kan man måske godt sige i den her video her. Men problemet er bare sådan, at jeg spiller for James. Jeg kan ikke magte det. Og så spiller vi også bare kampe, hvor vi skal tænke på, at jeg er fuld. Så det var det for det, men den her video, mine damer og herrer, jeg må hellere stoppe, inden det bliver alt for voldsomt det her. Lad os bare lukke af herfra. Tak for alle sammen. Spiller ikke videoen, hvis I nød den. Skriv, hvis I vil se flere af de her Food Champions Challenge videoer i fremtiden. Måske også med alkohol, who knows. Jeg har så ondt i hovedet, jeg kan seriøst ikke. Jeg lukker bare. Tak for alle sammen. Peace out.